Jeg starter med lige at komme en lys øjenskyggebase på, for at det hæfter lidt bedre, og for at der ikke er noget som helst, der ligger i lag på øjenlågen. Prøv at lukke en gang her. Foundation kan jo godt lige gå ind og lige lave sådan lidt klat rundt omkring. Så lige en lys på her, så er der klar til både liner og til øjenskygge bagefter. Jeg starter med den her Calligraphic Liner. Løfter en lille smule op i øjenlåget, når jeg skal tage i gang. Når jeg skal lave de her cat eyes, hvor den skal gå lidt ud, så kig lidt efter de linjer, jeg øjet har i forvejen. For hvis du kommer ned under en bestemt linje, så kommer øjet til at hænge. Kommer du lidt over, så kommer det til at se tosset ud, når den kommer til at gå for langt op. Så jeg går lidt efter og kigger her, hvad for en linje her skal jeg gå efter, så jeg får de perfekte bryn her, eller perfekte øjne her. Så er det ellers bare helt ned til kanten. Jo mere ned til vippekanten, jo bedre, fordi så får vipperne faktisk også en lille smule fyldet allerede inden vi kommer mascara på. Jeg starter altid yderst, fordi så kan jeg arbejde mig op efter. Lineren skal altid være tyndest ind mod her, tykkest ud mod her. Det der ligger ved calligraphing her, den er så spids, at man simpelthen får den mest perfekte vinge på. Når man laver cat eyes, må den godt være rimelig kraftig. Det må godt kunne ses. Der er lidt tynd ind mod øjenkrogen her. Så laver jeg den simpelthen bare tykkere ud af her. Så for at spænde huden godt ud, så man får alle de her bitte små linjer med. Også helt ind til øjenkrogen herinde. Prøv at åbne en lille smule op. Så har man simpelthen en super fin vinge ud her. Det kræver selvfølgelig en enormt rolig hånd. Men det gode ved calligraphing er også, at der er plads til at ændre. Prøv at åbne en lille smule op her. Lidt mere op. Så har man lige den her lille bitte linje her, der ligger herinde. Så det kommer til at hænge sammen hele vejen over. Så du får den helt ned til en af øjenkrogen. Lige nu har den selvfølgelig stadigvæk en lidt markant stop lige her. Det kommer til at arbejde sammen, når først det kommer en øjenskygge på.